Hej børn, jeg hedder Kridsengrønte. Skal vi to lege sammen? Ja, Hvad skal vi lege? vi skal lege dette dyr. Det er et dyr. Skal vi lege det? Ja, Godt så. Så finder jeg et dyr, og så skal I gætte, hvad det er for et. Her kommer det første dyr. jamen det er en abe. Det var rigtigt. Det er nemlig en abe. Nu kommer det næste dyr. Ah, det er en farlig nerv. Hvad var det for et dyr? Og en løve. Det er rigtigt. Her kommer det sidste dyr. Det er en bamse, det er ikke et dyr. Det er rigtigt. Det er sikkert ikke et dyr. Der sned jeg godt nok lige var. Så der er en bamse. En big bamse. Nå, mange tak fordi I vil lege med mig, Kridsengrønte, i dag. Vi ses næste gang. Ja, og nu skal vi springe videre til TV-avisen. God aften, Danmark. Jeg skal høre. Nej!